Hej, det er Jesper fra jesperbørstrøm.com. Se, jeg vil give dig et lille trick, du kan bruge. Et trick, du kan bruge, når du skal ud og besøge kunder, hvis du gør det. Faktisk er det noget, som jeg har brugt i rigtig mange år selv med kæmpe, kæmpe stor succes. Jeg kan mærke forskel på før og efter. Helt markant. Og det er et lille trick, der gør, at når du møder en kunde, så vil det faktisk være sådan, at I connecter bedre. Du skaber meget mere tillid og troværdighed og bliver opfattet likeable fra starten af. Og det er, at når du kommer ud til en kunde, og du går op i receptionen og melder dig til receptionisten, så sker der ofte det, at receptionisten siger, at når man sætter dig lige over og vent, og så kommer den person, du skal mødes med om et øjeblik. Og hvad gør de fleste? De sætter sig over i sofaen eller stolen og venter. Og det, der så sker, det er, at du skal være opmærksom på, at når den person, du skal mødes med, kommer gående og ser dig sidde ned, så er der kæmpe stor forskel på, hvordan de opfatter dig, når du sidder ned, kontra hvis du står op. Og alle undersøgelser viser faktisk, at hvis du sidder ned, så bliver du også opfattet som værende den mindre i jeres relation. Og den mindre i relationen er den, der har brug for hjælp, eller du kan ikke bidrage med så meget. Du bliver ikke opfattet med så meget respekt, eller du bliver ikke opfattet så imødekommende eller likeable fra starten af, fordi du er mindre, og du sidder ned. Og i den anden persons hjerne vil de opfatte dig som om, at du skal have noget hjælp fra dem. Så altså, det er en dårlig idé at sidde ned. I stedet for skal du rejse dig op fra starten af, sørg for at stå op. I stedet for at sætte dig ned og vente, så bare gå over til sofaområdet, hvor du nu venter, og så bare blive stående oppe. For det gør faktisk, at du bliver opfattet meget, meget mere troværdig og likeable og imødekommende, og på samme højde, skråstreg samme niveau som den anden person. Det vil sige, du sidder ikke der og ligner en, der under dagene, der skal have noget hjælp for dem. Du kommer faktisk ud i en virksomhed og viser nonverbalt eller indikerer, at du har styr på dine ting, du står op, det viser også selvtillid, du fylder lidt mere i lokalet, der gør, at du virker som om, at du har styr på dine ting. Og det betyder altså, at der er langt større sandsynlighed for, at du bliver opfattet likeable og troværdig og imødekommende, og som om, at du har styr på dine ting, når du møder den anden person, hvis du står op, versus hvis du sidder ned. Så altså sørg for at stå op fra start, så kommer du godt i gang. Vi ses!